Lidt træt på tidspunkt. Yes! Det jeg har tænkt mig for i dag, det er, at jeg vil starte ud med lige at gennemgå den plan, som jeg har lagt ud for hele forløbet. Hvad er der for nogle tanker, jeg har gjort mig omkring det, og hvilke elementer er der, som jeg så har lagt mig fast på nu. Og så vil jeg gå over, og så vil jeg lige kigge de der dimensioner igennem i forhold til Business Model Cube. Og grunden til, at jeg vil gøre det, det er fordi, at der har I et solidt forankringspunkt til jeres opgave. Det er ligesom noget, som rundt omkring i de forskellige undervisere i systemet, jamen der er konsensus omkring, den her kan vi godt tilslutte os. Så vil det være genialt, at I ligesom siger, jamen, så lang tid I kan relatere jeres projekt til den, jamen så er I home safe. Og så hvad I ellers kommer karaktertrin over det, jamen det er op til, hvor meget arbejde I lægger i det, og hvor mange perspektiver. Men det er ligesom grundlag, så er I den på plads. Og så vil jeg lige få jer til at arbejde med Business Model Cube i en tværfaglig gruppe, havde jeg sagt. Forstået på den måde, hvor I så ikke sidder i jeres projektgrupper, men sidder og kigger på den på en helt anden organisation. Eksempelvis Aarhus Universitet. Det er sådan en lidt svær udfordring. Men jeg er spændt på at se, hvordan I ligesom klarer den. Og det skulle I så være færdig med omkring 9:30. Og så er en enkelt gruppe, der lige præsenterer og får noget feed forward. Hvad har de fundet frem til? Og så tager vi en pause. Og så kommer jeg på igen, og så tager jeg det næste perspektiv. Det er så den, som er inde omkring screencast, hvor jeg så får uddybet PLC Product Lifecycle. Og hvis det ikke allerede er gået op, hvis ikke 10'eren er faldet, så vil I det at se, jamen okay, der er jo faktisk mange af de elementer som B-board, som ligger i den der Product Lifecycle. Og B-board vil jeg slet ikke komme ind på, og jeg mener heller ikke, at det er en, som I behøver at bruge ret meget krudt på i fremadrettet. Det hvor jeg skal sætte jeres fokus, det er som sagt i den der cube. Så når vi ligesom har været den igennem, så vil jeg sætte jer sammen i jeres grupper, og så får jeg til at sige, hvor er vi i vores gruppe i forhold til den der produktlivscyklus. Fordi I er helt fremme, langt før man overhovedet begynder at skrive om klassiske produktlivscykluser. Og hvad har det af konsekvenser for jer og jeres projekt? Altså for ligesom at lære, sådan, tvinge jer til at sige, okay, hvad sker der med det her projekt? Så vil jeg, efter det, så vil jeg så have jer til at kigge på jeres projekt med Business Model Cube ud fra ASS, altså dags dato. Hvad står vi med? Og i PLC'en, der har I ligesom kigget på, hvor den er, og I har selvfølgelig også fået diskuteret i et par elementer i, hvad skal man sige, i de videre trin i den der PLC. Og så vil jeg have til ligesom at
parre de to, altså Product Lifecycle og Business Model Cube, og sige, okay, hvor vil vi så være, når vi afleverer vores projekt? Når I så har det, så har I et fikspunkt i forhold til, hvor I er nu, både med PLC og Product Business Model Cube, og I ved, hvor I gerne vil have den til at lande omkring det tidspunkt med afleveringen. Altså for at I kan lave nogle perspektiver og forstå modellerne, så tager jeg også og laver en fremskrivelse med hensyn til, hvordan det vil se ud. Og det er så afhængigt af, hvad det er for et projekt, I arbejder med. Om det er et halvt år, det vil det være for nogle projekter relevant at sige, det her om et halvt år. For andre så er tidsperspektivet måske være 2 måneder eller 2 år. Det skal være op til jer, ligesom at sige, hvordan kan vi, hvad er det for et fornuftigt rationale, hvad er det for rationale, vi kan lægge til grund, for ligesom at sige, det er den ene eller den anden tidstermin med hensyn til fremskrivningen. Hvornår er der et fornuftigt tidspunkt, ligesom at kigge på den? Og så har I den fair komplet med hensyn til, hvor I er nu, hvor I skal være ved jeres aflevering, hvor I forventer at være ved afleveringen af jeres projekt, så vi så går til eksamen i, og hvor det vil kunne være på et senere tidspunkt. Altså, I vil kunne gå ind i jeres projekt samtidig også og skrive nogle perspektiver og fremtidige udviklingsmuligheder. Og så vil I kunne slutte af med ligesom at sige, særlige udfordringer. Det er så selvfølgelig faglige udfordringer. Grunden til, at I skal slutte af med de særlige udfordringer, det er simpelthen, og det skal være med i jeres, den præstation, som vi slutter af dagen af med hensyn til, hvor I er med jeres projekter. Det er simpelthen, at jeg kan så kigge og så sige, okay, har I nogle særlige udfordringer, som ikke er blevet tænkt ind i den plan, som jeg har forestiller mig for resten af forløbet. Hvis I har nogle særlige udfordringer, så betyder det så, hvor I kan se, at det her det er noget, vi gerne vil komme til at arbejde med, jamen så må det så være min opgave at sørge for, at I får det litteratur, enten i jeres projektgrupper, eller hvis det er noget, som er en generel viden, så tager vi det på holdet. Så det er planen. Man kan bare give den gas, fordi Jane, hun har meldt sig syg. Ja. Hvad? Nej, det er ingenting. Kommentar? Så lad os gå til biddet. Har I set det, jeg har lagt ud som med tanker for det videre? Det er sådan rimeligt. Har du set det? Jeg har ikke kigget på det. Nej. Så prøv bare lige at finde den frem, planen frem. Så I ligesom har jeres... Jeg har ikke tænkt mig at smide den op på PowerPoint. Godt. Til i dag, der tager vi den der med value creation. Og hvorfor gør vi det? Fordi at value creation, der havde I på snor, der havde I den der med, jamen den ene værdi i en organisation supplerer sig til den næste værdi, så I kan lave sådan en value creation map. Det er ikke en, som jeg vil gennemgå, det er en, som er rimelig nemt at forstå, så egentlig et godt lille værktøj til at smide ind, uanset hvilken en af dimensionerne man arbejder med i Business Model Cube, eller hvis man er i forhold til selve den der value proposition, som jeg synes er, altså det er jo det hele drejer sig om. Og det er det, som jeg så også vil være inde omkring i det næste år i forhold til PLC og Business Model Cube. Og der er litteraturen, det er jo så en gengang af den artikel, som jeg allerede har fået gang i en gang. Og det er fordi, at det lægger en hel del
Er den nem at gå til, den artikel? Du nikker? Okay. Ja, var det ikke små, du snakkede om noget? Nej. Nå. Nej, det er Horn og Lindgrens artikel, om I synes, den er nem at gå til. Det ved jeg altså ikke. Yes. Nej, ikke den. Det var ikke den. Den var nem nok. Hvad for en? Den med Lindgren. Den var nem nok. Ja. Bare det med value, vi læste der til i dag, så synes jeg, der var meget langt lidt et eksempel. Der var kun vist, hvad man gjorde, men ikke sådan sat på et konkret eksempel, hvad man rent faktisk havde på. Okay. Altså den der med den der... Med cirklerne. Cirkelting, der er. Ja. Der samlede lidt et konkret eksempel til, hvordan det kunne se ud. Altså bare sådan hurtigt det. Ja. Okay. Jamen, jeg synes det er nemlig, den der artikel af Horn og Lindgren, så er der en del ting gemt i den, som ikke lige umiddelbart kommer frem. Og derfor vil jeg bruge lidt tid på ligesom at komme i den. Og den der med PLC suppleret med screencasten, så er den vel stort set adresseret, er den ikke? Det var et ledende spørgsmål. Jo. Det er jo bare meget af det, det er bare gentagelser, vi allerede har været igennem med Peter. I henhold til de der B-boards. Ja. Og det er også der, hvor du kan se B-board og PLC, det er jo stort set, det er to sider af samme sag. Men det er vigtigt lige at få den på plads, og det som jeg vil gøre i dag, det er ligesom at få jer til at sætte jeres projekt på den der PLC, og så se hvad der er for nogle udfordringer. Netop fordi I skal virkelig drage nytte af, at I er, skal man sige, I er i de aller første spæde trin, som man kan lave overhovedet til en PLC. I er langt før market introduction og scaling og så videre, så den klassiske PLC, det gælder slet ikke for jeres projekt. Så ved jeg, at Finn har lige kort har været inde, så kører vi videre til 29. Så ved jeg, at Finn har været inde omkring bestilleranalyse ganske kort. Jeg mener ikke, I har arbejdet med den som sådan. Men der vil jeg lige tage det trin dybere og så kigge på 3 af de væsentligste modeller og teorier, der er for at kigge på afsætninger og egentlig også som brug for strategi og så videre. Pestel, som er den helt overordnede på makroniveau, og så går vi så videre ned og så kigger på mesoniveau, altså mellemniveau og organisationsniveau. Eventuelt smut forbi Porters 5, men den har jeg fået gennemgået rimelig fornuftigt, men den er i det der mellemniveau på branchen. Og så går vi videre ned til organisationsniveau, og så kigger på den enkelte organisation, og så en intern og en ekstern analyse for organisationen. Og så til sidst så går vi ned og så lige får snakke om de 7 P'er i forhold til organisationen, som er den klassiske, som man kan bruge til at udvikle organisationen. Så der tager vi lige fra det helt makroorienterede med en Pestel-analyse, som man så går videre via en porter og kigger på branchen, og så går man videre ned på det næste niveau. Hvis man forestiller sig, det er sådan et forstørrelsesapparat, fokuserer mere og mere ind på organisationen, og så kigger på intern og en ekstern analyse for organisationen, og så videre ned, og så kigger på, hvordan kan de 7 P'er komme i spil i organisationen. Så der er min tanke der, det er ligesom at køre niveauer, og så de klassiske, nogle af de klassiske redskaber igennem, som man bruger i forhold til afsætning. Og så vil jeg ligesom i den efterfølgende gang, der tager jeg så og skaber lidt forvirring, fordi den værdikædetænkning, som I har fået indtil nu, og som faktisk de fleste lærebøger er skrevet efter, den holder til produktionsvirksomheder. Men den holder ikke til vidensvirksomheder. Altså.
Jeg vil lige sige, om jeg er i tvivl om den overhovedet holder til sådan en virksomhed som bestseller. Altså den der klassiske værditilgang. Til del af den, så kunne den, men sådan værdikæden som sådan er et ufuldstændigt til at beskrive de her, hvad der sker i organisationer. Og derfor introducerer vi 2 nye begreber med value shop og value network, som er gode, som er nødvendige. De er ikke kun gode, de er nødvendige, der supplerer værdikæden med, for ligesom at forstå, hvad det er, og kunne forklare og kunne udvikle på, hvad der sker i en organisation. Netop fordi, at værdikæder, værdinetværk, de ligesom tager fat i, har nogle redskaber, der kan beskrive det, som ligger uden for klassiske produktionsvirksomheder. Konsulentbranchen, reklamebranchen, hele den der udviklingsbranchen, vidensøkonomien som eksempler, som I jo er en del af, eller som vi alle er en del af nu. Og så lige lidt omkring SWOT og TOWS, altså en finpudsning af det, I allerede har været inde i, fordi det er et godt redskab at bruge i forbindelse med strategi og planlægning og så videre i forhold til IPR, Intellectual Property Rights, for at se, hvordan vil man kunne gå ind og lave en beskyttelse af, eller hvad er det for nogle beskyttelsesmuligheder vi har i spil, og hvordan kan vi arbejde med dem, er de relevante at bruge. Og det er sådan en ongoing diskussion, jeg har med mig selv faktisk, om de er relevante at bruge. Fordi ja, de er relevante at bruge. Nogle af de begreber omkring registrerede varemærker og trademark og så videre. Og det er et forsømt område. Man skal bare have kendskab til, hvad det er for nogle muligheder, man har, og så vælge dem ret strategisk. Og så går vi videre til den 14. i 3. Og det er så efter, der har været en project review, så tager jeg en opfølgning der. Og så går vi lidt amok i en Dublin-model, som har 10 områder, som en organisation kan gå ind og udvikle på. Og der tager vi den der, fordi at der har I været i gang med jeres projekt, og har spottet nogle områder, som det her, det er sådan, vi udvikler på de eksisterende, og så kan I sætte i en organisatorisk kontekst. Og så når vi smider Dublin ind, så kan I gå ind og sige, okay, hvis vi har en organisation, hvor er det så, vi har været inde og lave vores aktuelle udvikling, og så kigge på, hvad er der for nogle andre områder, som vi så i øvrigt vil kunne udvikle på i den her organisation, foruden dem, som vi har valgt. Og det supplerer jeg så med nogle innovationsværktøjer. Og er I stadigvæk IDEO-folk? Er der stadigvæk en IDEO-gruppe her? Ja. Godt. Der vil jeg så komme ind, og det vil måske være lidt mere til jeres, men der var, hvad skal man sige, der kommer jo nogle innovationsværktøjer fra den Anne-Marie Sækker Sørensens publikationer. Det ligger en del, der er også noget af det, der er taget fra den måde IDEO kommer der. IDEO arbejder på. Og den næste 4. der kommer vi ind på hele den der med segmentering, positionering, som vi lige havde op at vende første gang derude, lige inden havde den der med positioneringen med, hvad der er kerneværdierne, hvad der er tillægsværdier, hvad der er følelsesmæssige værdier. Og der går vi ind og så kigger på, hvad er der for nogle segmenter, vi adresserer. Fordi det, der kendetegner hvert segment, det er jo, at de har deres unikke kendetegn i forhold til, hvordan organisationerne de skal servicere dem. Det er sådan set det, der kendetegner i et segment. Det er, at det er noget, som giver mening for en organisation at sige, vi inddeler verden derude i de her segmenter, fordi så har vi forskellige
værktøjer, vi skal bruge for ligesom at kommunikere med de her segmenter. Så derfor tager vi segmentering og positionering og så services under et. 11.4. der laver vi opfølgning på Project Review 2. Kigger lidt på branchen og købsprocessen og prissætningen. Project Review 2, den er klassisk der tror jeg, I vil ligesom få den der med, jamen okay, hvad vil I lave af beregninger? Hvordan kan I se, om det her det er feasibility, om det er et forretningsgrundlag i det? Jamen det kommer jo an på det, som I har fat i. Hvad er der for nogle segmenter, vi adresserer? Hvordan vil vi adressere dem? Men selvfølgelig også, hvad er det for en prissætning, som man så skal have over for de her segmenter. Så der får jeg ligesom redskaberne omkring noget med hensyn til prissætning. Og i forlængelse af segmenteringen og i forlængelse af Project Review 2, hvor det er ligesom det, som I vil blive presset lidt på, det er at sige, okay, hvordan vil I ligesom komme med noget dokumentationsmateriale, der viser, at det her det er en god forretning. Og så åbner vi posen lidt op og kigger på netværkstænkningen baseret på Stadil og Wallströms kapitel, som bliver skrevet omkring forretningsudvikling af netværk med interne og eksterne relationer. De fleste af de her organisationer, som jeg arbejder med, de vil være begrænset på de interne netværk, men så får I det med, og så har I det redskaber kunne bruge senere hen i livet, og det er jo så i forhold til jeres projekter særlig grad være de eksterne netværk og relationer, som vi kommer til at arbejde med at kunne figurere på. Og så en af mine små, som jeg synes det er vigtigt, det er som at få med til en perspektivering, og det er en af dem, som mange ikke tænker på, men som jeg tror er relevant, og som får særlig relevans i fremtiden med, jamen altså, hvad er det for en bæredygtighedspolitik, som de forskellige organisationer arbejder på? Hvad hviler de på? Hvad er deres indsatsområder? Hvordan er de responsible, sustainable osv. i forhold til både deres medarbejdere, men også den måde, alle de processer, som de kontrollerer. Så hvordan kan vi tænke grøn økonomi ind i et projekt, som I så vil kunne krydre jeres projektrapport med? Så netværk og den der grønne perspektiv, og så det sidste, vi slutter af med, det er så en artikel fra Harvard Business Review, hvor vi så ender at kigge på, til den sidste dato, hvor vi ender at kigge på New Business Powers, altså hvad er det for nogle dynamikker, der er i spil i forhold til de nye forretninger, der bliver etableret, som jeg synes har nogle fantastisk spændende perspektiver, og det kunne være rigtig, rigtig neat, cool. Om ikke andet så i forhold til jeres præstation, vi kunne ligesom henvise til det der New Business Powers, altså især hvis I også lige vi kunne lave et lille indspark i, hvordan spiller det her ind i jeres projekt. Hvordan vil man kunne indarbejde de her New Business Powers i det er jeres individuelle projekter. Så det er pakken, og den er skræddersyet efter, hvad skal man sige, både forløbet og som jeg forudser udviklingen bliver med jeres projekter, og som jeg forventer at forløbene bliver i forhold til jeres project review, og så med nogle must-haves. Det er dem, vi starter med her i starten med Business Model Cube og PLC, og så alle de andre, det er sådan nogle, som vi kan ligesom
smoking, hvornår er de så ligesom relevant at kunne smide ind. I will see must have med hensyn til Business Model Cube. Hvis I allerede har en struktur, som ikke inkluderer den, men I kan bare se, at den er, hvad skal man sige, den holder vand, og den er godkendt af jeres vejleder, jamen, så fortsætter I selvfølgelig bare med den. Ja. Jeg så lige den sidste undervisning, den ligger der den anden i følgende, hvordan kan være den første ligger der, jeg kan se, på den plan, vi fik der først, der ser ud til, at vi sådan har 2 uger til sidst, hvor der er rent projektarbejde. Men den ligger vist i uge 18, der kan jeg se, den undervisning, du har sat der. Så hvorfor den ligger der? Ja, er det en ny, der kommer til, eller er den rystet for et eller andet, eller? Ja, hvorfor den ligger der? Hvornår du foreslog, den skulle ligge? Eller hvornår havde du set, den skulle ligge der? Jeg kan se her, så måske tidligere. Måske tidligere. Ja. Okay, nu er det ikke det store spring fra den 18. i 4. til... Men jeg kan se, den 21. marts, det er påskeugen. Så det vil være smart, derfor jeg havde faktisk sat jer på til den 21. i 3. Og der fik jeg et vink med en vognstang op af påskeugen, skulle jeg nok lade være med at undervise. Den 28. det er anden påskedag. Så der har jeg selv valgt at sige, at der underviser jeg ikke. Og så er vi fremme ved den 4. Men det ved jeg så ikke, om alle andre også gerne vil have den. Det ved jeg om, hvad folk siger, nu er det bare lige... Nej, men det var sådan set mig, der havde lagt den til den 21. og der fik jeg et vink ovenfra. Det skulle jeg ikke, fordi det var den påskeuge. Så det er forklaringen. Og jeg vil faktisk også sige, at det ligger også i, emnet for dagen, at den ligger relativt sent, fordi det er de her new business powers, og hvad det ligesom går ind og spiller ind. Så det er sådan, for dem, der lige vil have noget glasur oven på deres projekter, og lige give den det potentiale for at komme op i de højere luftlag med hensyn til evalueringen. Så det er både forklaringen på, hvad der er på programmet til den dag, og hvorfor den ligger der. Andre spørgsmål og kommentarer? Som sagt, nu har jeg gennemgået der. Jeg håber, I ligesom kan se, at jeg har i hvert fald tænkt i en sammenhæng i det. Om den så bliver formidlet, det er så en anden sag. Så håber jeg i hvert fald, I kan opleve den undervejs, når vi kommer frem. Yeah. Hvad er der andet her? Nej, det var det ikke. Så lad os gå videre til den der med Business Model Cube. Jo, der var lige det andet der. Nu har jeg ligesom gennemgået det. Prøv lige at kigge jeres projekt igennem, især når I arbejder i jeres projektgruppe. Fordi der kommer I ligesom, så bliver I tvunget til at sige, hvor er vi nu? Hvor er det, vi skal hen med vores projekt? Og der må I ligesom sige, hvad er der for nogle elementer, der kommer ind i det her projekt? Hvad er det, vi gerne skulle have noget at vide om? Hvad er der for en information, vi får brug for? Enten fra undervisers side, eller fra eksterne aktører, så I ligesom kan mappe, hvad er der for nogle ting, både I som projektgruppe skal ud og finde ud af selvstændigt, og hvad er der for noget, som I kan få noget sparring fra jeres vejleder med, og hvad er der for noget, som I ligesom kan få indarbejdet i undervisningen. Yes. Så vær opmærksom på det, således at vi til sidst særlige udfordringer, det er med hensyn til viden, som vi skal have indsamlet fra hvor vi er nu,
aktuelt i PLC'en af Business Model Cube ASS, altså status, dato, og så hvor I skal være med jeres projekt ved afleveringen. Muligvis også med hensyn til, hvor I skal være i forhold til jeres projektering, fremad projektering af opgaven, når I ligesom skal sige, hvordan vil det her se ud om et halvt år. Det synes jeg er vigtigt, at I får med i jeres projekt. Så det skal I lige være opmærksom på. Så er det Business Model Cube. Og hvad har jeg noteret mig der? Jeg har noteret mig, at I har jo også den der Business Model Canvas som en mulig alternativ til Business Model Cube. På mange områder så er Canvas faktisk nemmere at arbejde med end Cube. Og det er nok også derfor, at de er oppe på en Cuba bruger Business Model Canvas, og Erhvervsrådet rundt omkring de også bruger Business Model Canvas. Det som jeg personligt har imod dem, det som jeg har fundet flere aspekter, det som det lidt irriterer mig, som jeg går og pusler lidt med, det er, at de alle sammen har den der value proposition, altså den der værdi, som man får skabt, den ligger som en del af det. Altså en del af Cuben og en del af Business Model Canvas. Når jeg arbejder med projektet, så er min tilgang, den er faktisk mere, at lad os bare forestille os, at det som jeg tegner her, det er de forskellige dimensioner af Business Model Cube. Altså, det er sådan en dimension, en af de der flader, en af de sider, der er. Og de sider, som man så vælger, det er sådan set dem, som ligesom skal ind og så skaber værdiskabelsen. Så værdiskabelsen, den der value proposition, som man byder ind med, den er jo mere et resultat, i min optik, sådan et resultat af de andre dimensioner, og hvordan man vælger at gribe dem an. Og så kan man så sige, som det står, at så kunne man have en hel masse forskellige dimensioner, som ligger heroppe 7, 8, x, som man så kan vurdere, om de er relevant at smide ned i den der trakt, som man vil bruge i forhold til at få tilrettelagt sin value proposition. Og det er faktisk den måde, som jeg arbejder på at sige, hvad er der for nogle væsentlige elementer, der skal til? Er der noget med hensyn til teknik? Er der noget med hensyn til andre aktører, der skal sættes i spil? Er der noget i forhold til bestemte kundegrupper? Er der noget i forhold til værdikæden, som vi sådan indtil videre i hvert fald vedtager, at den suppleres med value shop og value network også, så vi har value chain, value shop og value network. Det er ligesom de tre ting, der skal i spil for at kunne beskrive en organisation. Afhængig af, hvad man når frem til, så når man frem til en værdiskabelse. Og når den der værdiskabelse, som jeg er inde på, den har man for hver kundegruppe, som man segment 1, og så har man det samme med en eller anden anden variant, når det er segment 2. Eksempelvis det var lidt tidligt den. Eksempelvis lad os bare sige droner til landbruget. Jamen,
det kan være med hensyn til, det kunne være segment 1, segment 2, det kunne være i forhold til landbrugets størrelse. Det kunne også være i forhold til, som vi gør, at der er brug for en forskellig teknisk opsætning. Lad os bare sige, det der, det er de tekniske elementer. Eller i forhold til, hvad det er for en detektion, man skal ud og lave. I forhold til en af de lidt bløde værdier, om det er et eller andet rådgivning over for studerende, eller om det er kreativitetsmodeller til organisationer. Jamen, segment 1, det kunne være, og 2, det kunne være bachelor, og det kunne være master. Det var, jeg ved ikke lige, hvordan det er segmenteringen af ting, det kan også være efter uddannelser. De forskellige ingeniørretninger, det kunne tage som forskellige segmenter. Eller hvis det er ideo, så kunne vi så tage forskellige typer af virksomheder. Hvordan vil man kategorisere virksomheder? Er der inden for bank og finans, og reklame, marketing og konsulentbrancher som forskellige segmenter? Eller tager man alle sammen under en blok og siger, det er servicevirksomheder? Det kommer an på, hvad man vil. Det kommer an på, hvad det er for en value proposition, man vil nå frem til dem. Så det er min hovedanker over for både Business Model Canvas og Business Model Cube. Det er, at de opererer med value propositions som en del af den. Anyway, hvis vi så siger Business Model Cube, første dimension, det er den der value proposition. Kan I huske? Yes. Lige kort, jeg tror ikke helt, jeg var med på, hvorfor du synes, at det ikke var godt, at de opererede med value proposition. Fordi at den kommer ind som en del af kasten af det andet, hvor jeg mener, value proposition, det er outputtet. Det er det, man kommer ud med. Nå. Og den er forskellig. Den værdiskabelse er værdiskabelse 1, værdiskabelse 2. Den bliver betinget af, hvad er der for nogle segmenter, eller hvad er der for en... Så de har alle deres unikke kombination. Og hvilke af de elementer, der er vigtigt at tage med i den der værdiskabelsestrakt, det er forskelligt. Okay, så du mener bare, at man skal se bort fra værdiskabelsen, når man sådan kigger på forretningsmodeller? Nej, tværtimod. Værdискabelsen det er jo den, der er vigtigt. Og det er derfor, det er forkert bare at tage den som en enkelt dimension. Fordi det er jo den, der er det helt afgørende. Det er det, der er det resulterende. Det er det, der afgør, om kunderne vil købe det eller ej, om det er interessant. Men så kan du også argumentere for, at den er en del af kuben, fordi den er afgørende. Ja, jamen det har de jo så glemrende gjort. Det er jo sådan, at man ikke skal glemme den, når man diskuterer det, Henrik. Tror du ikke det? Jo, men det er derfor, jeg synes, at den er så vigtig, at jeg vil have den som output. Og så er det selvfølgelig også for at sige, jamen altså, det er helt fint at bruge nogle modeller, men når I bruger den, så vil I kunne se, at de her modeller, de passer ikke til jeres projekt. Så er det vigtigt, at I italesætter det. Det er vigtigt, at I gør opmærksom på, hvordan er det, at de her modeller ikke passer ind i jeres projekt. Altså, så ikke sidde der fedt med den og prøve at få den filet til, men så make a statement og så sige, det her passer ikke. Hvad skulle der så til for, at den passer? Sige, det er noget, der giver point. Hvis I det måde bare filer den til at sige, at de skulle bare lige klippe en hæl og hugge en tog for at få den til at passe ind i Canvas eller Cube, de giver altså ikke ret mange point. Sammenlignet med det andet. Så I må gerne udfordre det. Altså udfordre de modeller og tankegang. Husk, at de modeller, som I kommer fra på jeres bachelor, det er jo nogle modeller, der siger, sådan er tilværelsen, rent positivistisk. Hvorimod de modeller, som der er i samfundsvidenskaberne, de siger, sådan kan tilværelsen fortolkes. Og så er det jo thumbs up, hvis I kan gå ind og så sige, det kan sgu godt være, at de har fortolket tilværelse sådan, men i det projekt, som jeg arbejder med, der kommer jeg med
der passer det bedre, at jeg tilrettelægger den på den her måde. Så det er også den der med paradigmetænkning, at de fleste af de modeller og teorier, som vi har arbejdet med på jeres bachelor, og som har arbejdet med inden for naturvidenskab og andre, de er mere deterministiske, altså forudbestemt og fortæller om verden. Hvorimod de modeller og teorier, der er i samfundsvidenskaberne, er sådan nogle, sådan fortolker jeg omverdenen. Og det er jo fint nok. Men det giver point, hvis jeg ligesom kan give dem lidt modstand, altså ligesom se hvordan det er, fordi det er, som sagt, de modeller og teorier er simplificeringer af noget meget komplekst. Så, det skal I lige huske. Du havde også et spørgsmål eller en kommentar? Ja, det var måske mere det der value proposition, det er måske mere et spørgsmål om fortolkning, så hvordan de har fortolket det, hvad du stikker i det, altså om den skal ligge inde eller uden for cuben. Fordi hvis man ser det som det, den værdi, man skaber direkte ude hos kunden, så er det jo måske ikke så meget, hvor de kan få fat i produktet og sådan noget, så er det måske mere, hvad er det, når de bruger produktet, hvad er det så, det hjælper dem med. Og så betyder det måske ikke mere, altså så er det mere det samlede, der skaber en samlet værdi for kunden, så kan man snakke med, andet lag af value proposition. Så har den sin berettigelse et eller andet sted inde i cuben. Godt tænkt. Du nævner en anden ting, som er vigtig. Det er faktisk, at kan I huske, forhåbentlig kan I huske en af de første læsninger, jeg havde til mig. Der var der en af dem, der havde sådan en customer perceived value, lille figur med de forskellige investeringer. Det var en af de der bookboom. Emil lægger. Kan I andre også huske det? Du har ikke fået den læst endnu? Jo, det tror jeg har læst det mest. No. Der er en, der hedder Customer Perceived Value, CPV. Prøv lige, hvis I ikke har styr på den, så tjek det lige ud, og så vurdere, hvad er det for en værdi, man skaber hos kunden, og hvad er det for nogle gener, som de har, hvad er det for nogle investeringer, de har, for ligesom at forstå det. Fordi der er du nemlig på sporet. Hvert segment har deres egen Customer Perceived Value. Det er jo nøglen i det, at man har nogle unikke, nogle forskellige tilbud til hvert segment. Og der er løsningen, det er ligesom at kunne skrive hvad er CPV'en for de enkelte segmenter. En anden, som vi var inde på i forhold til value proposition, det var så den, som vi også havde med kerneværdien. Det var den allerførste, jeg arbejdede med kerneværdien, og hvad er det for nogle tillægsydelser, som man så kan lave, og hvad er det for nogle tillægs, og hvad er det for nogle emotionelle værdier, man kan lægge ind i det. Det var allerede, jeg tror faktisk, det var allerførste gang, vi havde det. Den er jo også inde i value proposition. Hvad er kernen i den værdi, og hvordan kan de øvrige ting sættes i spil, og hvor vi når frem til, at det folk betaler for, det der betinger deres køb, er ofte ikke kerneværdien, men det er noget, som ligger i forhold til design, eller indpakning, eller levering, eller service, eller følelsesmæssige værdier. Det er det, man køber efter i vores type samfund. Så det er nogle af dem, som I vil kunne koble over til, når I arbejder med value proposition. Og så kan I gå ind, og så kan I, hvis I vil, så kan I så nærlæse artiklen, og så sige, hvad er der for nogle andre? Der er for eksempel den der Apple, som de fra 1980, tror jeg det er, som taler med hensyn til kundesegmenter og
værdi. Så det er den der value proposition. Og så herud så kunne vi skrive kundesegmenter. Og så her har vi så teknologi. Og det vil så sige, at for hver kundesegment, de forskellige kundesegmenter vi har, der har de en unik value proposition. Så her har vi kundesegmenterne 1, 2, 3, og de har alle deres unikke value proposition. Det vil så sige, at de har deres individuelle customer perceived value i en særlig dimensionering af den her. Og hver af dem her, de skal så kobles til en specifik type teknologi. Hvad mener jeg med det? Hvordan kan den fortolkes? Lad os gå tilbage til dronerne og landbruget. Der kan vi så sige, at her har vi landbrug med kartoffelavl, her har vi landbrug med kornavl, og her har vi landbrug med rodfrugter. De har alle deres individuelle value proposition med hensyn til, hvad det er, det her nye teknologi, den skal kunne sættes i spil overfor. Så det er jo lidt forskelligt omkring, om det er med hensyn til, hvad det er for nogle afgrøder. Lad os bare tage det som eksempel. Og så det får en unik value proposition, og for hver af de unikke value propositions, der er en unik teknologi, der skal i spil. Så på den måde kan man bruge den model og arbejde videre med de andre modeller, som det nævner. Men basic, det er, den har det som en enkelt dimension. Jeg er ikke enig med dem nødvendigvis skal være del af det. Det som vi har umiddelbart som redskaber, det er den der customer perceived value og den der med kerneværdier og supplerende værdier. Så har den som toer. Og det synes jeg egentlig, den kan jeg godt lide. Toeren. I forhold til, at der er kunder og der er brugere. Nej, ja. Og det er dem her, der betaler. Og det er faktisk en del af det, vi vil komme ind på til sidst, med hensyn til den der new business. Den differentierer mellem, hvem der er kunder og hvem der betaler. Eksempelvis, lad os tage, jeg kunne forestille mig, der ikke er ret mange herinde, som ikke bruger Google. Hvor mange af jer betaler til det? Hvad? Hvad betaler du? Det har der abonnement. Betaler penge på. På? En af de der Google Services, sådan noget af det. Ja. Og så betaler jeg selvfølgelig med, at jeg sælger egentlig privatliv til Google, det er klart. Ja, men har I nogensinde prøvet at være inde og lege med Google AdWords? Altså, der begynder det at blive dyrt. Sat man kan komme af med nogle penge i en fart, hvis i forhold til. Men det er jo dybt fascinerende at sidde og arbejde med de der Google AdWords. Og skriv lige ned i jeres projekt, hvis I skal ind omkring det der med promotion, hvor I kunne gå ind, og så kan man kan gå ind og undersøge i forhold til Google AdWords. Den er genial, fordi at man kan identificere nogle forskellige segmenter, som man vil henvende sig til. Og så kan man identificere, hvornår er det, man vil henvende sig til dem. Så kan man skrue op og ned og sige, jeg vil gerne henvende mig til dem. Jeg ved, de kigger lørdag eftermiddag, så der skal der være en intensiv, der sætter jeg alle mine sparepenge, for ligesom at nå dem lørdag eftermiddag. Jeg var jo inde og gøre det med en sneglefælde, som jeg har udviklet. Hvornår er det de forskellige egentlig kigger efter sneglefælder? Og så fandt jeg faktisk ud af, at det var om aftenen.
de var inde og kigge, fordi der havde det været en tur i haven, og så de kom frem der, når dukken var ved at falde. Så der var jeg ind, og så var de ikke ved at søge på nettet, og hvornår kunne de så... hvornår kunne de? Så det var markant at se, hvordan bestillingen var. Men altså Google, de tog sig også godt betalt. For at ligge på de øverste 4. Så det fandt jeg ud af. Hvis jeg var nødt til at betale prisen for at ligge på de øverste 4, hvis jeg lå 5 eller lavere, så kom jeg ikke i spil hos kunderne. Så det er jo en interessant øvelse at se, og et eksempel på den der med, at der bruger, altså er der kunder, som betaler. Og interessant også i den sammenhæng, når I skriver omkring jeres projekt, og skriver i forhold til kundesegmenter, i forhold til promotion, prøv lige at køre forbi Google AdWords, sæt jer ind i, hvordan det virker, og sæt jer ind i, komme med et forslag, måske et bilag, og sige, hvordan vil vi gribe det an i forhold til vores markedsføring, hvis vi skulle bruge det her. Det vil være et flot resultat. Og så kan I også få dokumentation for, hvad vil det koste. Og det vil så sige den sidste del af projektet, hvor de begynder at bide i haserne for, at I skal finde ud af at få snøret i sækken og sige, om det er rentabelt eller ej. Yes! Træeren, det er den der primary og support funktioner. Hvad er der for nogle... og egentlig så ser jeg det faktisk. Jeg synes egentlig, man kunne gøre som... man kunne lave sådan en blueprint af, hvad det er for nogle funktioner. Altså man kan simpelthen lave sådan en optegnelse for, hvad det er for nogle funktioner, og så kan man så gå dem igennem og overveje vigtigheden af dem, og hvor meget tid der skal... Som et eksempel, jeg kan godt lige skrive den på. Jeg tænkte, jamen altså hvis jeg ikke selv kan tage medicinen, så er den jo ikke særlig relevant. Jeg skal til at forberede et undervisningsforløb. Hvad er det så for en blueprint, som jeg ligesom kan køre igennem? Jamen altså, jeg kan spørge mig selv, jamen hvad er der for en uddannelse, som det egentlig drejer sig om? Og så går jeg så videre og siger, okay, hvad er det så for et semester? Og så går jeg så videre og så siger jeg, okay, hvad er jeg skrevet? Og det er jo så ud fra det, så siger jeg, okay, hvad er det for et niveau? Altså, hvor store forhåndskendskaber, hvordan kan det relateres til andet, de har haft? Tidligere erfaringer. Hvad er det for en eksisterende, hvad er det for en kursusbeskrivelse, det ligger der? Så det er sådan set indflyvning, hvor jeg så kigger meget makro overordnet på det, og så bliver jeg mere og mere detaljeret, og så kigger jeg, okay, hvad er det konkret, der er lagt ind af kursusbeskrivelser, hvor bunden er jeg i den? Hvad er der for en evaluering? Fordi at uanset hvor meget man gerne vil have, at det bliver mere kompetente studerende, der kommer ud efter semesterforløbet, kompetenter, det vi har været inde omkring med kompetencer, og hvor min prioritering den var, at I får en lille smule viden, men jeg vil gerne have, at I bonger meget ud på kompetencer med hensyn til at kunne anvende teorierne og modellerne, og jeg vil også gerne prøve at arbejde lidt med jeres holdninger. Det vil
I kan huske den figur. Det håber jeg, I kan. Men uanset hvor meget man vil det, jamen, altså, så er det jo logisk, at studerende de så kigger på, jamen, okay, hvordan bliver vejet af målt, når semesteret er omme. Og det skal jo også tages med i overvejelserne. Og så bliver så divergent og begynder at kigge på mulighederne, og så kommer der en udvælgelse. Og så kan man så begynde at krydre den med andre aktører og fortsætte den der linje, hvor man inddrager de studerende og så videre. Men der kan man sådan gå ind og lave sådan en blueprint og så sige, hvor er det, der er relevant? Og noget af de steder, som, hvor er det organisationen bonger ind. Organisationen den bonger meget ind på den her. Altså hvad er det for en kursusbeskrivelse der? Og så er den meget opsat på, ligesom at sige, hvordan kommer det videre. Og ikke så meget på de andre, det er måske synd, men sådan det. Men det er nogle af de der primære supportfunktioner, som man kan begynde at opbygge efter, hvis det nu var en undervisningssituation, eller som jeg kan relatere til, hvis det er en undervisningssituation. Og så på 3'eren, eller på 4'eren, i den her dimension. Jeg gennemgår den, fordi jeg senere vil have, at de ligesom tager jeres projekt, RSS, og som I gerne vil have den, når I afleverer jeres projekt. 4'eren, det er kompetencer. Der kan vi allerede begynde at spille ind med kompetencer. Okay, der kan I skrive Henriks fortolkning. Suppleret med... ham forfatteren, som jeg har brugt til ligesom at lave figuren. Nå, I har artiklen liggende. Og så Peter, han er jo snu nok, fordi hver af de der dimensioner, så bygger han på koryfæerne inden for det, med Porter og inden for kompetencer med Prahalet og Hamel, som egentlig har den med hensyn til altså kompetencer. Der kan man have nogle tekniske kompetencer og kalder de det personlige kompetencer. Hvad er det for det udtryk, de bruger? De kalder human. Så organisation og kultur. Lad os lige prøve at gøre den her konkret. Lige før, da jeg havde den der, så var jeg inde omkring den med hensyn til undervisning. Teknisk. Okay, hvad er det for nogle tekniske kompetencer? Hvad er det for nogle rammer, som vi sætter ind i? Vi sætter ind i sådan en lille kogegryde med hensyn til, som altid bliver for varmt og mangler ilt. Det er ikke særlig befordrende for indlæringen, men so be it. Det er noget, arkitekterne har fundet ud af, sådan skal det være. Så har vi noget whiteboard, og vi har det her, alle de forskellige supplerende. Så det er alt det, der ligger omkring teknik. Hvad er der for nogle personlige kompetencer? Der er så forskellige mere eller mindre uddannede personer med forskellige erfaringer, som så skal ligesom bidrage jer noget viden og være jeres sparringspartner i forhold til projektet. Hvad er det for noget organisatorisk setup? Jamen det er her på instituttet, og hvis man tager overordnet, så kan vi så sige, at instituttet eller universitetet, det er delt op i 4 fakulteter. Der hører jeg under en af fakulteterne, og der er en masse institutter under det her fakultet. Og under det her institut, der er det for nogle forskellige uddannelser, og så kan vi så gå ned og så sige, oven på den her uddannelse efter de forskellige bacheloruddannelser, så har jeg så den her lille appendix, det hedder forretningsingeniør. Det er organisatorisk setup på den ene form, og så kunne man nok arbejde videre på det organisatoriske setup med hensyn til
support og sekretærhjælp og hvad det ellers er for nogle organisatoriske elementer. Hvad er der for en kultur? Jamen, der er sådan en kultur omkring den der med, at man laver nogle timer, og man kører x antal forelæsninger ad gangen, og der er noget projektarbejde. Så I har fået indarbejdet i en kultur. Og det er jo interessant at se, at jeg skal nok få noget frisk luft lige om lidt. Jeg kan også godt mærke det selv. Det er interessant at se, jeg har haft med nogle studerende fra udlandet at gøre, og det er virkelig et kulturschok for dem at komme sådan en dansk undervisningskontekst. Og jeg havde en til eksamen forleden fra Litauen, og hun var nærmest grædefærdig, inden hun kom ind. Fordi de havde jo aldrig, hun har ikke prøvet sådan en mundtlig eksamen før. Og det var en af grundene til, at jeg sådan i den her setup med hensyn til både vores personlige og kultur, hvor jeg så vil have jer til at lave de der præstationer, fordi det er det, som I ligesom skal ind og gøre til sidst. Så skal I ind og lave jeres præstation omkring jeres projekt. Men hun var fuldstændig opløst, den stakkels pige. For at skulle ind, hun var vant til at få et multiple choice eller en eksamensopgave med noget specifikt i forhold til pensum, og hvor stor en procentdel kan du af pensum. Ej, jeg er da 3/4 ligeglad med, hvor stor en del af pensum I kan. Det, der interesserer mig, det er, kan I bruge det, kan I tænke over det, og kan I, kan I udvikle det i en eller anden retning. Om I så kan de forskellige dimensioner. Det var sjovt, der var sådan et spørgsmål. De vidste, det var 32 forskellige spørgsmål. Og de måtte have computer med ind. Og så det der spørgsmål, hun havde forberedt. Og så kørte ned, og så sad skolen over på computerskærmen for at læse op, hvad hun nu havde forberedt til det der. Nu tager vi lige en time-out. Prøv lige at kigge på den der skærm, og så sidder vi og snakker om det her materiale i stedet for. Det var bare lige for at illustrere den der med kulturforskellen. Hvad blev klokken? 35. Hvad? 35. 35? Ja. Jesus. Har I virkelig snakket i så lang tid? Nå. Hold da kæft. Nå, jeg gør dem lige hurtigt færdig, og så får I en pause, og så går vi i gang med... Godt, netværk. Der bygger Cuben på digitale, virtuelle og fysiske. Hvordan vil I definere forskellen på digitale og virtuelle netværk? Anybody? Yes? Altså, forskellen på digitale og virtuelle netværk? Ja! Okay, et virtuelt netværk, det kan også godt være fysisk. Det er et netværk, som bliver brugt, når det skal træde i kraft, og det er det, jeg snakker om sidst. At netværket træder i kraft, når du skal bruge det. For eksempel, hvis du skal have slukket en brand, så kommer brandmanden. Det kalder han et virtuelt netværk. Hvad kalder I det? Vi kalder det samtidig, det vil jeg sige. Okay, nå, ja, den lader jeg så hvile på grund af det seneste tidspunkt. Men i hvert fald tænk over det, hvordan forstår I virtuelle og digitale fysiske netværk, den er meget fint, nemt at forstå. Det er de netværk, hvor man rent, ja, som det her, hvor vi mødes om lidt, når I går ud i jeres grupper, og vi snakker sammen. Value formulation, det er alt det der hardcore i forhold til return of investment, overskudsgrad, profit og investering og så videre. Det er omkring de der elementer, som man taler om. Det er noget, som vi pt. Ikke har meget viden om, men I kan jo godt skrive nogle ord ned og sige, hvad er det, vi kunne tænke os at vide på det her område. Hvor er det, vi gerne vil lande den? Det bliver I tvunget til senere i dag med hensyn til at sige, hvordan skal den være i forhold til, når I afleverer jeres projekt. Relationer.
Den synes jeg også er lidt kryptisk beskrevet, men jeg prøver at hente bort til jer. Det de arbejder med, det er, at de har relationerne herudaf i forhold til i hver af aspekterne. Og så arbejder jeg med den. Både relationerne inde i kuben, og der synes jeg ikke helt, at de taler om relationerne på kubens enkelte dimensioner. Det kan man jo også tale om. Hvis I forestiller jer det her som den der boks, ligesom Kubiks terning, ikke også? Så taler de ikke om relationerne på de enkelte flader. Der er jo også nogle relationer, der er i spil. De taler om relationerne i forhold til kuben, og så taler de om relationerne mellem den her kube og så andre kuber. Det er sådan set den her. Vi har en eller anden hovedværdiskab, altså vi har en kerneværdi, og den får så forskellige konstruktioner, afhængig af om det er segment 1, eller segment 2, eller segment 3, som vi adresserer. Så på den måde, så har vi nogle forskellige business models, afhængig af hvilket segment. Yes? Kan vi prøve at forklare og uddybe lidt mere, hvad du mener med relationer inden for de enkelte dimensioner? Jo. Lad os vælge en af dimensionerne. Value proposition. Value proposition. Hvem er det, der er jo flere forskellige aktører, der spiller ind for ligesom at få forfinet og få defineret den her value proposition og arbejde med den. Så der skal der jo være nogle relationer i spil, for ligesom at kunne forfine alene den med value proposition. Og der vil du eksempelvis kunne smide Darcy's innovationsdiamant ind, og så sige, for at vi ligesom skal komme med nogle gode koncepter i forhold til vores value proposition, at kunne forfine den og forstå den, så kræver det, at vi har nogle gode relationer i gruppen, og vi får afklaret, hvad det er for en viden, vi har i projektet, og hvad for en viden, vi mangler for at, ligesom at komme videre med projektet. Så det er der, jeg mener, der er der nogle relationer i forhold til hver af de dimensioner, som de ikke adresserer. Jeg sad bare sådan med og hvis jeg stedet der bort, der var hvis man kan huske, der var sådan en streg, hvor der stod relationer på ud til hvert hjørne af den der kube der. Præcis, og det er det, jeg siger, at de kigger på relationerne imellem dimensionerne, men hvad skal man sige, som jeg læser artiklen, forsømmer de at kigge på relationer på den enkelte flade, som også er vigtigt. Og det var også en pointe, hvor man vil tage, det er ikke lige tænkt over, hej. Hvis man synes, det er relevant, men på en eller anden måde få sat de der tanker i spil. Og så har de dem relationerne udenfor. Det er selvom vi kommer ind på netværk. Det er dem, der ligger uden for organisationen. Eksempelvis når I skal i dialog med Aarhus Kommune, eller hvem der er, I skal i dialog med. Når du skal op og i dialog, det kunne jeg ikke sige, du er ansat der. Når I skal ud i dialog med nogen, som ligger uden for den kontekst, som I har i jeres projekt. I har jeres projekt, og så skal vi ud og have dialog med nogle eksterne aktører. Det er det, når vi kommer til netværk, så taler vi om de eksterne netværk. Yes! Det var det. Nu har I en kombi. Pause og arbejde. Nå. Prøv lige at tage AU. Ikke også? Og så er I gruppe sammen. Godt. Vi laver, hvor mange er vi her? Er vi omkring 20? Det vil så sige 5 grupper af 4. Få et nummer. Du er i gruppe 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Det jeg gerne vil, det er, at jeg ligesom siger, okay, nu har vi har arbejdet med Business Model Cube. Jeg går lige hen på Jannes kontor og ser, om jeg kan finde nogle flere af dem her. Og så bruger I en halv time til at holde en pause, og så prøver I at sætte den i relation til Aarhus Universitet.
For ligesom at sparke jer ud i noget helt andet for at relatere. Og så senere, så vil I blive sat til at lave jeres eget projekt i forhold til Business Model Cube. Så pause, frisk luft. Find jeres grupper, og vi ses om. Hvad er klokken nu? Skal vi lige koordinere? Så vi ses 20 minutter over. Ja.